Min familie og jeg er på vej hjem fra ferie. Vi skal med færgen fra Sverige til Danmark. På vej hjem skal jeg hente en jakke i bilen. Her ser jeg en cylinder af metal. Det er noget til en atombombe. Pludselig kidnapper 2 mænd Sisse. Jeg løber op til mine forældre og fortæller, hvad der er sket. De tør ikke ringe til politiet. Vi kører færgen i Danmark. Min fars telefon ringer. Smugleren siger, at vi skal tage med færgen til Tyskland. Vi skal aflevere vores telefoner. På vej til Tyskland bytter jeg om på smuglerens termokan og cylinderen. Jeg smider termokanen over bord. Da vi når til Tyskland, da vi når til Tyskland, bliver smuglerne stoppet af politiet. Politiet finder en cylinder og anholder den ene mand. Sisse skriger.